garanterer splitter, når alt man kan stille op ikke er tæt på at være godt nok. Så jeg fandt alle. Er der andre join? Bare join, så kan vi bedømme om det er okay. Oi. What? What? To bro vil bare lige sige mega fed stream. 240 kroner for super cookie cookie. What? 240 kroner made for helvede. What? Er det 240 kroner? Eller har jeg læst forkert? Det er kraftet med 240 kroner. What the fuck, mate? Mate. What? Tusind tak, mate. Wow. Holy shit. Nej, jeg tror ikke, det er cookie.dk. Det er cookie. Eller det var... Det var super cookie cookie, at det er cookie.dk, det er en anden. Cookie for helvede, mate. Holy shit, tusind tak. Jamen, jeg aner ikke, hvordan jeg skal takke dig. Hold da kæft. Wow. Jamen, der er en anden, der er kommet med, kan jeg se. Men holy shit. Holy shit. Og du tager da ikke engang dine builders på din server, kappa. Kiki. Åh, man. Tusind tak, mate. Og så kommer der bare sådan noget følelsesladende musik. GG. Holy shit, mate. Tusind tak. Nå. Nå for satan. Ja, ja. Sådan kan en aften også udvikle sig. Holy shit. Men er der andre, der kan join? Der er ikke andre, der kan join, eller hvad? Øj, der kom en med. På det start, så kan I se, at jeg er bandet. Ja. Du bliver nødt til at smutte. Hold lige var. Wow, Black Midi er... Det er Kluxi. Han er inde på CC. Okay. Men holy shit, det er sgu da mange penge. Det er sindssygt. Jeg ved ikke om Black Midi, han er ret low rank. What the fuck? Det her vil jeg kun gøre til dig. Jeg elsker din stream. Og hey Raren. 1000 fucking kroner. 1000 kroner. I'm done. What the fuck? Jeg kan... Det giver overhovedet ingen mening, det her i mit hoved lige nu. Det giver ingen mening, det der. What the fuck? Jeg tjekker lige min PayPal. Holy shit, det var 1000 kroner, ikke? Det er jo helt blæst. Okay, ja. 1200 kroner på min konto. Holy shit. What the fuck, mate? Du er jo helt... Holy shit. Ej, jeg viser ikke mit PayPal, rolig. What? Oh damn. Holy shit. Du har fortjent det. Tusind tak, mate. Jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg skal takke dig. Det der, det er fuldstændig sindssygt. Det er fandme sindssygt. Skal vi lige se her. Lobby. Boom. Top donator. Holy shit.